Den ligger på ingen måde stabil i gearkassen. Det er lige præcis sådan en der, jeg gerne vil have. Ikke at det sådan er noget, der er værd at råbe hurra for. Altså, den har nakkestøtter med højtaler i. Prøv at se. Der. Der. Hvor cool er det lige? Og det er bare ikke rigtig godt i den her. Synes jeg ikke i hvert fald. Jeg skal lige fortælle dig, at vi viser filmen i samarbejde med Danmarks nye værkstedskæde Carspot, som er din garanti for godt håndværk omkring din bil. Find de lokale Carspots på carspot.dk. Carspot, det er lige til. Nissan Juke er vel det, man kan kalde for automobilbranchens svar på H.C. Andersens Den Grimme Ælling. Måske lige sammen med Toyota Prius. De to biler, de er om nogen et bevis på, at man skal så grueligt meget igennem, før man bliver en smuk bil. Altså, tag nu bare den her og se på historikken fra da den kom og frem til nu. De her udstående frøøjne, som den havde før på udfronten, og den der mærkelige røv, som bilen også havde før. Jeg tænkte, hvorfor skal den se sådan der ud? Altså, hvad er det, man gerne vil signalere med bilen? Men lad det nu ligge, fordi nu er den her i en langt pænere udgave. Og det har den så egentlig været i nogle år efterhånden. Men nu er den her så endelig, i hvert fald her på det danske marked, som hybridbil. Med en 1,6 liters benzinmotor, som yder 143 hestekræfter. Hvoraf den elektriske del er 49 hestekræfter. Og så har den et moment på 148 Nm. Og jeg synes, den er sløv. Jeg synes, den mangler noget pondus for at være der, hvor jeg sådan kan sige, det er lige præcis sådan en der, jeg gerne vil have. Altså, den har 143 hestekræfter, som sagt, og den vejer kun 1,4 tons. De to ting lagt sammen skulle gerne give en bil, som i hvert fald sådan normalt ville være noget mere adræt og noget mere agil. Men der sker bare ikke rigtig noget, når jeg træder på speederen. Det er ikke fordi, den sådan har turbotøven. Altså, den kommer fint nok i gang, men der går bare lang tid, inden der sker noget. Altså, jeg træder på speederen. Sådan i gang. Altså, den er 10,1 sekund om at nå op på 100 km i timen. Og det her med, at når jeg træder på speederen, så er det også som om, at gearkassen, som er sådan en multimode gearkasse, multimode automatisk gearkasse, som Nissan kalder den, det er bare sådan et andet udtryk for en ECVT med faste trin indlagt. Den ved ikke rigtigt, hvilke gear den skal ligge i. Altså, den springer sådan frem og tilbage mellem det, man kan kalde for anden og tredje og fjerde og tredje, og sådan, hvor den ikke helt ved, hvor den skal ligge henne. Og der savner jeg også noget mere stabilitet. Og jeg synes, den kører som forventet. Og hvordan er det så? Jamen, det er fordi, jeg har kørt i den før. Jeg kørte i den sidste år til præsentationen nede i Polen på nogle meget, meget elendige hullede polske veje, som Nissan af en eller anden mærkelig grund havde valgt, at vi skulle køre på. Men det var så det, det var. Jeg kan huske, at jeg tænkte dengang, det bliver federe, når jeg får den her hjem til Danmark til sådan en regulær test, i stedet for det her halløj, som jeg kører rundt i hernede i Polen. Og det er også bedre herhjemme i Danmark på de veje, som vi kører på herhjemme. Altså, jeg synes, den er stivere end platformsfætteren Renault Captur. Og det tror jeg måske har noget at gøre med, at den her den står på nogle 19-tommer hjul. Jeg havde nok ikke valgt den på 19-tommer. Jeg tror faktisk, at den ville køre bedre, hvis den stod på nogle 17-tommer hjul. Jeg har også været på langfart i den. Jeg har været en tur i København i den. Det er nemlig sådan, at jeg snart skal en tur til Kina med et andet bilmærke. Og når man sådan skal en tur til Kina, så er der rigtig mange formaliteter, der skal ordnes, en masse bureaukrati, som der skal styr på, inden man overhovedet kan få lov til at komme ind i deres kæmpe store land. Så jeg var en tur i København for at udfylde nogle papirer og aflevere mit pas, fordi det skal man nemlig, når man skal til Kina. Så låner de ens pas i nogle dage, og du får det så tilbage igen sammen med et visum, hvis de ellers beslutter sig for, at man kan komme ind i deres land. Og det håber jeg, jeg kan, for jeg har aldrig været i Kina før. Jeg glæder mig faktisk til, at jeg skal ned og se, hvordan det fungerer i den del af Kina, som jeg skal ned til omkring Hongkong. Men det er en anden historie. Jeg vil lige sige, der er støj fra dækkene, der er støj fra vind, der er støj fra motoren, der er støj alle steder fra. Og min sædekomfort er rigtig god i starten. Jeg sidder super godt i det her sæde. Men lige pludselig der er det bare som om, at så synker jeg sådan ned i sædet. Har jeg lagt mærke til flere gange på den tur til København. Og det er ikke alle sæder, jeg gør det. Der er faktisk rigtig mange bilsæder, hvor jeg sidder rigtig godt, også efter flere hundrede kilometer. Det gør jeg bare ikke i den her. Og jeg har også et lille problem med min arm, fordi når jeg kører på langfart, så kan jeg godt lide at have min venstre arm her, hvor jeg sådan hviler i karmen, og den anden den sidder nede på armlænet, og så er det egentlig det. Men jeg synes, ligegyldigt hvordan jeg placerer mig i sædet, så er min arm her for højt op i vindueskarmen. Og min højre arm, den er for langt nede på armlænet. Det er faktisk slet ikke særlig godt.
Så det skal du lige have i mente. Du skal lige prøve en lang tur i Nissan Juke, hvis det er, at du overvejer at købe sådan en. Fordi hvis du er en af dem, der kører langt i din bil, så tror du, du bliver træt af det. Fordi jeg tænker, det er de færreste, der virkelig sidder sådan ret op og ned hele vejen med begge arme på rattet. Uanset hvor mange kilometer de kører, ikke? Det bliver vi træt af. Det gider vi ikke. Så vi slapper lidt af, når vi kører. Og det er bare ikke rigtig godt i den her, synes jeg ikke i hvert fald. Men det der med støj, det betyder faktisk ikke det store, for den har i hvert fald i den her udstyrsvariant et musikanlæg, som hedder Bose Personal Plus. Og det er et system, som spiller sindssygt godt. Så nu kan jeg ikke demonstrere det for dig, fordi så når det lukker Facebook og YouTube jo ned for med det samme. Hvis jeg begynder at spille musik fra anlægget her, det må man jo ikke uhave. Det er noget med nogle rettigheder og sådan noget. Så det jeg kan anbefale dig at gøre, det er at tage hen til din Nissan-forhandler og lige få demonstreret det her Personal Plus Bose-anlæg, fordi jeg kan ikke mindes, hvornår jeg har kørt i en bil i 300.000 kroners klassen, som har et musikanlæg, der spiller så godt, som tilfældet er i den her Nissan Juke Hybrid. Så har den selvfølgelig også det der system, som hedder ProPilot. Og det er et system, hvor du får styringshjælp, du får hjælp til at holde dig inde i den rigtige vognbane, du får hjælp til, det der med at holde afstand til bilerne foran dig. Altså, der er rigtig meget hjælp i det her ProPilot-system. Og det er også rigtig fint, men jeg bruger det aldrig. Altså, jeg slår det altid fra, fordi jeg kan ikke lide, at der er nogen, der sådan skal styre det, jeg laver. Men det er selvfølgelig en smagsag. Altså, den har nakkestøtter med højtaler i. Prøv at se. Der. Hvor cool er det lige? Det er sådan noget, vi kun ser i langt, langt dyre biler. Men det er der i den her udstyrsvariant. Som jeg tror, den hedder Tekna. Jeg er ikke helt sikker, fordi der er nogle ting, der ikke helt passer i den specifikation, jeg har fået på bilen, og så det, jeg kan læse mig frem til på Nissans hjemmeside. Men lad det nu ligge. Jeg forholder mig til den bil, som jeg kører i lige nu. Det er også derfor, jeg ikke rigtig kan sætte en pris på, hvad den her den koster. Men jeg tror, den koster 310.000 kroner, som det i hvert fald står på Nissans hjemmeside lige nu, her i midten af juli 2023. Og så er der en anden ting, som jeg også synes, der er værd at fortælle om den, som jeg faktisk synes er rigtig fedt. Og det er nøglefri betjening. Jeg sidder sådan her febrilsk og leder efter nøglen, fordi den ligger ikke her i midterkonsollen, hvor jeg plejer at lægge bilen. Jeg tror faktisk, jeg sidder på den. Den er i min baglomme. Og den her nøglefri betjening virker 100% hver eneste gang. Jeg skal bare have nøglen på mig, eller nøglen i en taske, eller bare nøglen et eller andet sted herinde i kabinen. Tryk på startknappen, og bilen starter op, og jeg er klar til at køre. Når jeg skal ud af bilen, så trykker jeg bare på stop og går ud af bilen. Og når jeg er få meter fra bilen, så låser den dørene. Og når jeg nærmer mig bilen igen, så låser den dørene op. Og det virker som sagt hver eneste gang. Der er rigtig mange andre biler, som har nøglefri betjening, hvor du alligevel lige skal have nøglen op af lommen for at låse bilen op. Eller du lige skal have nøglen op og ligge et eller andet sted i bilen, for at den virker. Men det skal du ikke i den her Juke Hybrid. Det synes jeg faktisk er rigtig fedt. Og så må den jo have 750 kg på trækkrogen. Ikke at det sådan er noget, der er værd at råbe hurra for. Men taget i betragtning af, at det er en hybridbil, så er 750 kg egentlig okay. Og da der er anhængertræk på den her, så har jeg selvfølgelig haft en trailer på den. Og 750 kg, det er ikke fordi det er ret meget, når traileren den i sig selv vejer 450 kg. Men jeg fandt 300 kg fliser hos min lokale XL-byg. Og så trillede jeg ellers ud for at mærke, hvordan den her den gør det som trækker. Og overordnet set, så gør den det faktisk rigtig godt. Men her er vi så tilbage igen med det med gearkassen. Fordi den her multimode gearkasse kan slet ikke finde ud af, hvilket gear den skal ligge i for at trække rundt med den her trailer. Så selvom den gør det fint nok som trækker, så skal du bare være indstillet på, at den sådan skifter på en eller anden måde mellem gearne hele tiden. Den ligger på ingen måde stabil i gearkassen, når der er 750 kg på krogen. Og så er der en anden ting, som jeg har lagt mærke til på den. Det er, at den jo skulle kunne køre op til 55 km i timen kun på strøm. Og det er altså svært at finde ud af, om den gør. Fordi jeg synes, det lyder som om, at motoren den er i gang. Selvom der er strøm på hybridsystemet, og nu kører jeg lige lidt over 40 km i timen, og jeg synes, jeg kan høre, at der er en motor, der er i gang. Jeg tror, at den slap. Og det sker altså rigtig mange gange, det her, hvor den egentlig burde køre på strøm, men det gør den ikke. Den kører på benzinmotoren. Og det tror jeg måske også er en medvirkende årsag til, at den jo på papiret skulle kunne køre omkring 20 km på en liter benzin. Det gør den ikke. Jeg har kørt lige knap 1000 km i den her,
Og mit gennemsnitlige forbrug, det ligger sådan på lidt over 14. 14,23 stykker. Og det tænker jeg, det er egentlig ikke særlig fedt. Men omvendt, så svarer det egentlig også meget godt til en helt almindelig plug-in hybrid, som også på papiret kører omkring 20 km på en liter benzin. Den kører så også omkring de her cirka 13-14 km. Så den vej rundt, så er det måske udmærket nok i den her Nissan Juke hybrid. Og det var, hvad jeg havde at sige om bilen her. Jeg håber, du kan lide videoen. Hvis du kan, så må du meget gerne give den et like. Del den, kommenter den, bare du gør et eller andet. Det hjælper os nemlig rigtig meget i det store spil. Tak fordi du kiggede med.